Du starter med at skære dine fileter ud i nogle passende stykker. Jeg snitter dem to gange, og så folder jeg dem ind over hinanden. Så er det lige meget, om jeg steger dem eller bager dem i ovnen, så bliver de liggende i den facon, jeg har lagt dem ind ved. Selvfølgelig skrumper de en lille smule, når væsken trækker ud af dem. Så lægger jeg dem op i et ildfast fad, som jeg lige har smurt med en lille smule olie i bunden, så de ikke hænger fast. Så kommer jeg med en smørpanade ovenpå, brækker dem bare i nogle passende stykker, og så lader jeg dem ligge ovenpå. Benene bruger jeg til fiskefang, og der maser jeg lige to fede hvidløg, jeg kommer i. Og så skal, når den koger, så skal den koge i 15 minutter, og så siger vi fiskebenene fra. Så steger jeg champignon af på panden, og når, sammen med noget hvidløg. Når de stikker godt af, så kommer vi risene på, og så skal de steges blanke med. Og når det er sket, så begynder vi at komme væske på. Der skal bare en deciliter på gangen, og når den er ved at være kogt væk, så kommer vi en mere på. Og det skal bare være lige omkring simmerpunktet hele tiden. Så stiller jeg fisken ind i ovnen i 10 minutter ved almindelig luft, og når de har fået de 10 minutter, så får de så 10 minutter med varm luft. Og den skal bare simre videre i risotto. Så tager jeg et halvt spidskål, skærer stokken ud, og så hakker jeg det, eller snitter det, så fint som man overhovedet kan. Og så lægger jeg det op i risottoen her, og så tager jeg låg på, og så efter en 5-10 minutter, så er det dampet færdigt. Så blander jeg det godt sammen, og så river jeg noget parmesanost i, og giver salt og peber selvfølgelig. Og så rører jeg rundt igen. Og så er fisken også ved at være færdig. Når jeg anretter det, så kommer risottoen i bunden, fisken ovenpå og pynter af med et par blade basilie. Så bruger jeg det her smeltede smør og fiskefond til at anrette med rundt om. Lige en lille spiseskefuld.